Hej, det her er mig. Ja, det her er mig. Okay, jeg har ikke tid til at snakke. Okay, jo, det er derfor, jeg er. Jeg skal jo bare kigge på kameraet. Okay. Top. Okay. Hvad? Skal der ikke noget? Nå, undskyld. Dum kamera. Ikke lad som om jeg er dum. Jeg undskyld. Sådan. Undskyld. Okay, ja, okay. Jeg skal sige noget til jer. Noget meget vigtigt. Nu må godt vende mig om hånden. LPS er så underlige. Og jeg er så nødt til at komme væk, før de finder ud af, at jeg har sagt det her. Please ikke fortæl nogen, at jeg har sagt det. Fordi, ja, Eva After High dukker hader jo LPS og andre legetøjsdukker, og du ved hvad. Okay, du vender mig om hånden. Nej, hånd. Undskyld, hånd. Du hedder hånd. Jeg hedder ikke hånd. Undskyld, det er bare min hånd. Hånd er et komplikeret væsen. Så, ja. Bye bye. Han! Jeg hørte alt, hvad den bisonokse, fede, dumme, kvej, spade, prinsesse fra Eva After High sagde til os LPS'er. Jeg holder øje. Mit øje. Ja, jeg holder øje med dig. Det var ikke for sjov. Nu må jeg hellere gå og dræbe hende.